Bill und Tower. Husk lappen. Bill und Tower, Oscar Yankee Delta Sierra November. Oscar Sierra November, Bill und Tower. Holder parkeret ved Rullevej Golf. Anmoder om taxi-instruktioner til bane i brug. Oscar Sierra November, bane i brug er 09'er. Vinden er 110 grader, 8 knop. KNH 1019. Taxi til stoplinjebane 09'er. Vi er Rullevej Charlie. Rapporteret klar til afgang. Bane i brug 09'er. KNH 1019, taxi til stop linje 09'er, via Rullevej Charlie, rapporterer klar til afgang. Oscar Sierra November. Oscar Sierra November, det er korrekt. Stavning Avis, Oscar Yankee, Bravo Lima November. Oscar Lima November, Stavning Avis. Stavning Avis, Oscar Lima November, anmoder om informationer på bane i brug til via værfølgen til Kastrup, København. Oscar Lima November, bane i brug 27. Vinden er 260 grader, 13 knop, KNH 993. Trafikken er en Fokker 27, der er startet ind på bane 27 og er klar til afgang. Rapporteret klar til afgang. KNH 993, bane i brug 27. Oscar Lima November. Oscar Lima November, det er korrekt, og du skal rapportere klar til afgang. Vi rapporterer klar til afgang. Oscar Lima November. Oscar Lima November. Kastrup Ground, Oscar Yankee, Alfa Golf Whisky. Oscar Golf Whisky, Kastrup Ground. Holder parkeret på GA East og ønsker taxi-instruktioner for en VFR-flyvning til Billund. Oscar Golf Whisky, KNH 1000, taxi til bane 22 right. Vi er rullevejene Tango, Victor, Yankee og Foxtrot. Hold før bane 30. Klokken er 16. Bane i Bo 22 right. KNH 1000 og taxier via rullevej Tango, Victor, Yankee og Foxtrot før til bane 30. Oscar Golf Whisky. Ja, Oscar Golf Whisky, du skal holde før bane 30. Holder før bane 30 og Oscar Golf Whisky. Og Oscar Golf Whisky, indledningsvis, der skal du holde før Rullevej Tango til Thai Boeing 747 har passeret. Vil holde før Rullevej Tango til Thai Boeing 747 har passeret Oscar Golf Whisky. Oscar Golf Whisky, det er korrekt. Sindal Avis, Oscar Yankee Alfa Kilo Hotel. Oscar Kilo Hotel, Sindal Avis. Holder parkeret ved tankanlæg, anmoder om taxi-informationer for en VFR-flyvning til Esbjerg. Oscar Kilo Hotel, bane i brug 26. Vinden er 210 grader 16 knop. KNH 999. Trafikken er en King Air, der netop er landet, og nu taxier ind. Rapporterer klar til afgang. Bane i brug 26. KNH 999. Holder øje med trafikken. Og rapporterer klar til afgang. Oscar Kilo Hotel. Oscar Kilo Hotel, det er korrekt.